Det er korrekt. Det er der mange, der mener. Men hvad hedder det? Virkeligheden er bare en anden. Vi sidder afsted her på et areal midt imellem to store midtjyske plantager, som absolut kan betragtes som kerneområder for kronvildtet. Og hvis vi har held med det en sæson, så skyder vi måske 1, 2, 3 dyr om året. Og jeg har drevet den her type jagt i mere end 30 år. Og ved om nogen, at hvis man vil drive det her, den her type jagter, så går træerne ikke ind i himlen. Jeg vil umiddelbart vurdere, at jeg er afsted mellem 30 og 50 gange per krondyr, jeg skyder. Og det der med, at vi bare sidder og venter på at skyde hjorte frem for hinder og kalde, det er simpelthen noget vrøvl, fordi når vi ikke har flere chancer, end vi har, og de chancer, vi har, er ofte, hvad her det, eller de er meget, meget få, og de er også ofte meget små. Så derfor, når chancen endelig byder sig, så skyder vi. Og så er det komplet ligegyldigt, om det er hinder eller kalde, fordi med så få chancer, og med så meget energi, vi lægger i det, der har vi ikke den luksus, at vi kan tillade os at se og vente på, at lade de her hinder og kalde løbe, i håb om, at der kommer en hjort. Fordi hvis vi gjorde det, så skyder vi aldrig nogen krondyr. Og derfor hænger det ikke sådan sammen sådan. Så det passer ikke, at vi sidder herude for kun at skyde hjorte. Det er simpelthen ikke korrekt.